Sorry. Bollevens, Nana. Bare, er det hende, vi snakker om? Ja, altså, Nana, vi har kendt hinanden i et år. Så jeg er blevet kærester? Det synes jeg er lidt meget at spørge om. At vi er jo heller ikke kærester, teknisk set. Godmorgen. Hej. Hun er ikke så glad for labels. Jeg er bange for, at du ikke kan åbne mig i længden. Har du lyst til at flytte ind sammen med mig? Selvom det er noget kæresteagtigt noget at gøre. Hvad er det egentlig, om Lasse han arbejder med? Han arbejder med salg. Jeg er butiksmedarbejder. Jeg går rundt og lyver om mig for sin mor. Jeg får bare totalt præstationsangst, når jeg skyper med min mor. Er det her din? Nej, jeg fandt den i metroen. Nej, det er min. Så sætter vi en forløb til min statue den 16. maj. Hvordan har du det psykisk? Godt. Jeg har været stabil i 5 år nu. Du bliver tilbudt et psykiatrisk forløb, som jeg vil råde dig til at tage imod. Og det er både for dig og din partner. Hvad siger Lasse til det? Jeg har ikke sagt det til Lasse endnu. Undskyld, hvad? Man ved ikke, jeg har været indlagt. Jeg vidste ikke, du var gravid. Hvem siger det? Ja. Jamen, tillykke. Jeg har haft det lidt underligt. Symptomagtigt. Det handler om, at du skal være åben omkring de her ting, for ellers så kommer du til at stå alene med det. Jeg er ikke alene. Der kan klare. Der er mange ting, der ramler sammen lige nu. Hvad er det for nogle ting? Der er et eller andet, hun vil ikke snakke om. Hvis du skal føde dit barn, så bliver du nødt til at snakke ærligt med hende. Hvad sker der? Hvad mener du? Jeg har lyst til at forsvinde. Det er okay, Nana. Skal tage fast. Prøv at kigge på. Nej, slip. Jeg stoler bare ikke på lægerne mere, Lasse. Jeg ved det godt. Jeg er sammen.